Kanslergadeforliget 1933. Natten til den 31. januar kom Thorvald Stauning med en stor nyhed. Han havde tidligere været til en forhandling om et forlig mellem Venstre, det radikale Venstre og Socialdemokraterne. Forliget skulle mindske den internationale økonomiske krise. Disse forhandlinger førte til et forlig, som blev kaldt Kanslergadeforliget. Kanslergadeforliget betød på kort sigt, at Danmark kom på en kurs, hvor de kunne komme ud af krisen. På lang sigt lagde Kanslergadeforliget grunden til velfærdsstaten. Borgerne bakkede op omkring Kanslergadeforliget og den nye velfærdsstat. I Tyskland var Adolf Hitler blevet valgt til rigskansler. I løbet af de første 3 måneder gjorde han Tyskland til en etpartistat, hvor han fik diktatorisk magt. Der var groft sagt 2 veje ud af den internationale krise. Den tyske model med en stærk mand, der tilsidesatte de demokratiske frihedsrettigheder for borgerne, og Hitler han havde løst krisen ved hjælp af diktatorisk styre. Og så var der den danske model, hvor Folketingets partier forsøgte at regulere sig ud af krisen inden for et demokratisk parlamentarisk system. Med den danske model tog man hensyn til samfundsinteresserne.